Ferrari Portofino M er navnet på den nyeste Ferrari, og du kender nok modellen. Men det er altså det lille M i navnet, der gør denne bil ekstra speciel. Det står for Modificata, og det betyder groft sagt, at Portofino har fået et facelift. Og det gør, at jeg simpelthen bliver nødt til at stjæle nøglerne til et eksemplar i et par timer, så jeg kan gøre jer klogere på modellen. Jeg ved det godt, men nogen skal jo gøre det hårde arbejde. Men tro ikke, jeg ikke også forventer noget af dig. For imens skal jeg bede dig om at trykke på abonner-knappen under videoen. Noget for noget. Glæd jer til at lære den nye Ferrari Portofino M at kende, når jeg triller en tur på Strandvejen. Hvor ellers? Jeg sveder altid, når jeg er ude at køre Ferrari. Jeg ved ikke hvorfor. Nu prøver jeg at se, hvad jeg kan få taget af. Oh yes. Oh, ja. Hvorfor har jeg ikke taget solbriller med? Det var da helt åndssvagt. Det her var altså lige Portofinos partytrick. Og faktisk jo noget af det, som Ferrari Portofino den handler om. Portofinoen er jo altså en Ferrari, som du kan bruge hver dag. Jeg har været nede i salgsafdelingen og spørger, og de siger, det er rigtigt. Hvis man gerne vil køre Ferrari hver dag, så er det altså typisk en model som den her, man vælger. Den er altså hurtig. Nogle gange synes jeg også lidt, at man glemmer den her Portofino-model, fordi man snakker om SF90, og når man snakker om det nye 296 GTB, og man snakker om 812 kompetitioner, og man snakker om alle de her fuldstændig ekstreme modeller, der kører rundt på Fiorano-banen, hvor de battler om at barbere, du ved, et halvt sekund af eller et helt sekund af. Men nogle gange så glemmer man lidt i al den snak at tale om de her hverdagsmodeller, altså de Ferrari'er, du kan bruge hver dag, og som måske ikke lige handler om fjederne er lavet i titanium eller stål, men dem, som handler om, hvor lette de er at leve med til hverdag, hvor meget de kan. Og det kan en Ferrari Portofino M virkelig. Men for virkelig at forstå den her model, så bliver vi altså også lige nødt til at kigge lidt tilbage i historiebøgerne for at forstå, hvad er en Ferrari Portofino egentlig? Og vi skal faktisk helt tilbage til Ferrari California for at finde modellens oprindelige forgænger. Ferrari California kom til i 2008, hvor den blev til en helt ny gren i Ferrari-familien. Det nye ved California var, at det var en frontmotoriseret 8-cylinder model, som var udstyret med et fast foldetag, hvilket var en nyhed i Ferrari-sammenhæng. En anden nyhed var, at California var den første Ferrari, der blev udstyret med en dobbeltkoblingsgearkasse, ja, og så fire udstødningsrør, hvor de blev placeret to og to oven på hinanden. California-navnet stammer fra 50'erne og 60'erne, hvor Ferrari brugte betegnelsen på en stribe specialmodeller, som var tiltænkt det nordamerikanske marked. Og det betød typisk også, at de her modeller var topløse, da klimaet over there jo er en lille smule anderledes end her. California blev en super populær model i Ferraris lineup, og den tiltrak mange nye kunder, fordi den var så brugbar med sine små bagsæder og ikke mindst det faste foldetag. I 2014 blev California så til California T, og det lille T er faktisk ret vigtigt. Udseendet blev ændret markant, men den helt store forskel var, at motoren nu gik fra at være en V8 sugemotor til nu at være udstyret med to turboer. Det gav mere moment fra lave omdrejninger, og igen gjorde det bilen endnu mere brugbar i hverdagen. Efter 3 år i produktion udgår California T til fordel for den helt nye Portofino, som både er lettere, hurtigere og forfinet på en lang række punkter. Blandt andet er interiøret trådt ind i et nyt årti, og turbomotoren har fået et skud ekstra kræfter. Portofino følger dog forgængerens grundopskrift, og det betyder 4 sæder og et fast foldetag. Og navnet Portofino er en lille smule mere hjemligt end på forgængeren. Portofino er nemlig opkaldt efter den norditalienske fiskerlandsby af samme navn, som er allerbedst kendt for sit smukke havneområde. Denne model var i produktion frem til i dag, hvor den altså er blevet til den nye Portofino M. Den blinker helt. Nej, det er mig, der blinker. Så selvom man arbejder ved Ferrari, så er det altså ikke hver dag, at man er ude og køre Ferrari. Så jeg skal altså lige
justere mig lidt ind. Og for det utrænede øje, så vil det her jo bare fremstå som en Ferrari Portofino. Men det her, det er altså en ny Portofino, og den har fået den her lille Portofino M-betegnelse. Modificata, det er en betegnelse, man bruger i Ferrari-sprog, når man har modificeret eller faceliftet en model. Og man har altså brugt den tidligere, for eksempel med Ferrari 456 M, som også kom i den her Modificata-udgave. Og man brugte det også på den gamle Ferrari F512, som også kom i en M-variant. Okay, nu er jeg fotografen der lige. Jeg bliver lige nødt til at accelerere. Fuck, den er hurtig, mand. Nå, men lad os starte med nogle af de tekniske detaljer. Ferrari Portofino M, den kommer med den samme motor, som den havde før, men der er blevet fiflet lidt med teknikken under motorhjelmen. Og det gør, at man har fremtullet 20 ekstra hestekræfter. Præcis ligesom Ferrari Roma, der bruger samme 3,9 liters biturbo V8-motor. Og så har den 760 Nm. Og Nm er jo det, du skal bruge i hverdagen. Det er momentet i bilen, der gør, at du ikke behøver at køre op i omdrejninger hele tiden. Og selvom en Ferrari lyder fantastisk, når den får noget smæk, så er det altså til hverdag ikke hele tiden, du har brug for at ligge lige op omkring 8.000 omdrejninger og jerne den igennem. Men det hele handler ikke bare om hverdag, fordi den her Portofino M, den rammer 0-100 km i timen på 3,5 sekunder. 3,5 sekunder, det er hjernedødt hurtigt i nogen bil. Og en anden nyhed, den har fået, det er, at den har fået en ny gearkasse. Da den oprindelige Ferrari California kom, det var første gang, at Ferrari brugte en dobbeltkoblingsgearkasse. Og i Portofino M, der er den 7-trins dobbeltkoblingsgearkasse udskiftet med en 8-trins. Og det gør man jo blandt andet for at... Ja, hvorfor gør man det? En gearkasse, jo flere trin, jo bedre. Sådan er det bare, det ved I. Man har givet den 8-trins dobbeltkoblingsgearkasse af to grunde. Jo flere gear, du har i din gearkasse, jo lettere er det at holde bilen det rigtige sted i omdrejningsfeltet, hvor den yder det maksimale både moment og det maksimale antal hestekræfter. Noget andet, du også gør, når du giver den et ekstra sæt gear, det er, at du kan sænke omdrejningerne, når du kører ud på motorvejen. Og det lyder lidt kedeligt, men det er noget, du bruger i hverdagen for at få bilen til at køre lidt længere på literen. Og ja, jeg ved godt, der er ikke så mange Ferrari-ejere, der går op i, hvad en bil kører på literen, men det der med at holde på tankstationen hele tiden, det kan altså godt være, at man bliver lidt træt af det. Så det er meget rart at vide, at den her går 10-ish på en liter benzin. En anden detalje, den her Portofino M har fået, det er, at den her lille Manettino-knap, der sidder nede på rattet, hvor du kan justere, om den skal være i wet, i comfort, i sport eller ESC off, den har fået et nyt program. Den har fået et ekstra program, der hedder Race, og indtil i dag, så var det forbeholdt de andre modeller i Ferraris program, altså F8'eren og så videre. Men nu har Portofino M'eren altså også fået den her Race-funktion. Og det er ikke meningen, at du behøver at køre i Race hele tiden. Men altså, det er da meget rart, at hvis du skulle befinde dig på en track day, at du så lige kan sætte bilen i race, og så max den helt ud. Hvis du virkelig har gode evner bag et rat, så kan du så begynde at gå op i den, der hedder ESC off. Går du i det mode, så slår du alle systemer fra. Så er det kun dig selv og dine egne evner, der afgør, om du får bilen med hjem fra en track day, eller den ender ude i hegnet. Jeg tør ikke ESC off. Jeg holder den i race. Nej, jeg holder den i sport. Comfort. Wet. Komfort. Hvis jeg skal prøve at forklare, hvad en Ferrari Portofino M er for en person, der ikke er bilentusiast, så vil jeg nok sige, at en Portofino M er Ferraris svar på en schweizerkniv. Den kan lidt af det hele, og det kan den. Fordi hvis nu vejret havde været dårligt i dag, så havde jeg jo bare taget mit foldetag, slået det op, og så havde jeg haft en coupé. Men fordi vejret er, ja okay, det er ikke sol, men det er varmt nok, og det regner i hvert fald ikke, så kan jeg slå taget ned, og så har jeg en cabriolet. Oven i det, så kan jeg jo også, hvis jeg har mine børn med på tur, sæt en autostol i hvert af bagsædet. For ja, en Portofino M har nemlig et bagsæde. Og ja, den har også Isofix-beslag, som er verdens kedeligste beslag. Men når du får børn, finder du ud af, hvor fedt det er at have et Isofix-beslag. Isofix-beslag, verdens kedeligste beslag. Jeg gider ikke snakke mere om det. Der er også nogen, der, hvor børn er flyttet hjemmefra, og man stadigvæk gerne vil have en Portofino M. Så kan man jo bruge bagsædet til din bagage, eller din hund, eller din hest, eller din... Du kan også have nogle golfkøller, hvis du spiller golf. Jeg spiller ikke golf. Jeg ved ikke, hvor meget sådan noget det fylder, men det fylder en hel del. Ja, det er sådan lige på kanten af en kliché, det her. Men jeg har taget den her Portofino M med ud til Strandvejen. Og det har jeg, fordi det er nok den her bils helt naturlige habitat. Ferrari California og Portofino, det er altså sådan en yndet bil at køre op og ned af Strandvejen. Og det giver rigtig god mening, fordi det her jo er en hverdagsferrari. Du bruger hver dag. Du bor på Strandvejen. Du kører ned ad Strandvejen ind mod byen. Det er bare den her bils naturlige sted.
Og så kan du jo glæde dig ved, at den også kan bruges til turen til Sydfrankrig, når du skal ned i dit sommerhus. Det er den faktisk enormt god til, kunne jeg forestille mig. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at køre til Sydfrankrig i den her bil. Og er der nogle alternativer til en Portofino M? Yes, det er der. Der er blandt andet Ferrari Roma, og det er jo en lukket Ferrari med den samme motor, den samme gearkasse som her i Portofino M. Det hele det handler sådan set om den her tagkonstruktion. Og ja, hvis du gerne vil have en coupé, du kan køre lukket i hele året, så er Romaen et reelt alternativ. Men vil du gerne have muligheden for det her med både at kunne køre åben eller kunne køre lukket på de dage, hvor det ikke giver mening, så er det altså mere en Portofino M. Portofino M er jo ikke en racerbil, ligesom en SF90 med Assetto Urano Park eller en 812 kombination. Men det er en sindssygt hurtig bil, som du sagtens kan tage med ud på en bane, hvis du synes, det vil være fedt. 720 heste, det kan ikke rigtig gå galt, ligegyldigt hvilken bane du er på. Du vil kunne sætte din mor ud i en Portofino M, og hun vil forstå det. Det eneste, du lige skulle forklare hende, det er, at bakgearet det sidder hernede som en trykknap. Det er det. Sætter du bilen i auto, så styrer den alt selv. Det er en komfortabel bil på linje med en, I don't know, en Bentley eller en eller anden model i den her klasse. Der er nogen Ferrari'er, der er sådan lidt mere aggressiv at køre i, hvor man hele tiden sidder sådan med hvide knoger og føler, at man skal være klar til at give den gas. Sådan er det ikke helt i den her. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en godmodig Ferrari-oplevelse, men det kan man måske godt lidt. Der er ikke en Ferrari, der ikke er fed. Punktum. Alle Ferrari er fed, på hver sin måde. Så er der lige Ferrari Mondial. Not the best, but are they. Jeg ved ikke med jer, men Mondialen er aldrig rigtig blevet en bil for mig. Jeg synes, dens proportioner var bare... Den har mærkelige proportioner, ærligt talt. Og jeg synes, som cabriolet, så blev den endnu mere mærkelig, fordi den var ligesom sådan langtrukket og bare lidt underlig. Jeg synes egentlig, det var ret fedt, da Ferrari så kom med Californian, som var den her, jeg ved ikke, om man skal kalde det en indstigningsmodel i Ferrari-land, men det er jo lidt det der. Det er i hvert fald vejen ind i Ferrari-mærket. Og Californian var bare helt anderledes. Du havde frontmotoriseret California med et ret fedt design, en dobbeltkoblingsgearkasse, som på det tidspunkt bare var, altså det var banebrydende, det var det, alle snakkede om. Og så havde du de her udstødningsrør, der ligesom sad oven på hinanden, som bare gjorde, at du... Altså, hvis ikke du kunne genkende, at det var en Ferrari fra 1000 meters afstand, så kunne du i hvert fald se, at det var en California, når du kom tæt på bagenden. Det var bare en fed bil, der ligesom markerede en ny retning for Ferrari, synes jeg. Og Portofinoen er jo ligesom en videreudvikling af California. Den giver rigtig god mening for mange typer af kunder, der måske ikke har brug for at sidde på en track day søndag morgen med en SF90, hvor kulfiberbremserne nærmest er ved at gå i brand, fordi de er så sygt varme. Det her, det er jo en Ferrari til hverdagsbrug. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kan nå at sige det i løbet af et Formula TV-afsnit, men at køre en Ferrari til hverdag må være drømmen for rigtig mange. Det, altså, seriøst, det er drømmen for mig. Det gad jeg virkelig, virkelig godt. Og når du skal bruge en bil hver dag, så er der bare nogle ting, den bliver nødt til at kunne leve op til. Der er noget praktik. Jeg ved, det lyder røvsygt, men der er nogle praktiske ting, den bliver nødt til at kunne. For eksempel det der med at have et bagsæde. Men det gør bare, at den her bil med alle de ting og et bagagerum, hvor du faktisk kan have noget bagage. Og om søndagen, når du så vil det, så kan du sætte Manettino-knappen i race. Så makser du den helt ud på en bane eller et eller andet sted, hvor du ikke forstyrrer nogen. Og så får du pulsen helt op. Og så mandag morgen klikker du den over i komfort, eller wet, det er nok mest wet i Danmark. Du tager taget op igen, du smider børnene om bag, kører ned i vuggestuen, afleverer dem. Du vil være ham med den fedeste bil ned i vuggestuen, hvis du kommer med en Portofino M. Jeg blev nødt til lige at trykke til den én gang. Og jeg tænker, konklusionen på den her bil, den tager vi lige over en kop kaffe. Lige om lidt. Så er det kaffetid. Vi har tanket en kop kaffe herinde på Olivers, og det er nærmest lidt en kliché at køre Ferrari op og ned ad Strandvejen, men det er nu engang det, vi har gjort, fordi det giver ret god mening i den nye Portofino M. Det her det er altså en Ferrari, du kan bruge hver dag uden problemer. Det er en Ferrari, der vil gøre dig gladere at køre i hver eneste dag. Det vil de fleste Ferrari, men den her vil gøre det i særdeleshed. Tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere på Formula TV. Det giver rigtig god mening, hvis du er vild og meget interesseret i biler. Tak, fordi I så med. Vi ses. Og med de ord bliver jeg altså tvunget til at køre tilbage til Formula i Lyngby for at aflevere nøglerne til den her Ferrari Portofino M. Det var fedt, at I havde lyst til at nørde igennem med os hos Formula omkring den helt nye Ferrari Portofino M.
Og nu er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi I så med. Og husk, at der på Formula TV på YouTube ligger mange flere indslag, hvor vi nørder helt ned i detaljen på en stribe af verdens mest interessante køretøjer.